En ny tv-runde med Hjort Tonight ikke budt på før i aften. Her i restaurant Golden Days. Der skal vi nu opleve sød, smilende, sensuel mavedans, leveret med fine maverytmer og rette orientalske toner og flotte kostymer. Tag godt imod Birgit, Pia Stella, Laura, Tina og Ulla. Happy Hips fra Djursland. Happy Hips fra Djursland. De er en lille forening, mødte hinanden ved undervisningen via FOF Djursland. De danser mavedans, de danser for at have det sjovt. Lad os nu få et orientalsk gensyn med de skønne mavedansende piger. Velkommen til Happy Hips fra Djursland. Djursland. Ja, nu skal I lige være tækkelig påklædt. Nu kommer jeg ned til jer, og jeg skal lige spørge Pia. Hvorfor netop mavedans og ikke folkedans eller sportsdans? Altså det er fordi, at mavedansen er fuldstændig unik, fordi man kan få lov til at sætte sit eget individuelle præg på det. Der er ikke sådan rigtig noget, der er rigtigt eller forkert. Man kan snakke om teknik, eller pænt, eller ikke pænt. Men essensen er, at man ligesom udtrykker musikken via sin krop. Og det må vi sige, I gør. Ikke? Så skal jeg jo lige spørge Laura, hvilke arrangementer optræder I til? Jamen, vi er egentlig en gruppe på 10 personer, og vi tager ud til maritime dage her i Ebeltoft hver år, og Jensen Dance Festival i Kolding. Og
Så tager vi også ud til private arrangementer som fødselsdage og bryllupper. Okay, det er sådan noget med at gøre festen til noget særligt. Ja, for eksempel til privatfester, så tager vi gerne centrum af festen, bruden eller fødselaren op og danser med dem. Og vi synes selv, vi har lidt af en fest, når vi danser. Nå, ja vel ja. Ja, og så er vi jo kommet til Birgit, og så hører dig. Hvor fik du egentlig interessen fra denne dans? Jeg havde en veninde, som selv gik til mavedans, og så hun, jeg kunne rulle med maven. Og det er sådan noget, man skal udnytte, synes hun, så jeg skulle også begynde til mavedans, synes hun. Jeg stod og manglede en hobby, noget motion og gerne noget feminint, og så synes jeg også, det er en stor fordel, at der er så meget grej, der skal til. Så er vi kommet hen til Ulla. Hej Ulla. Og nu kommer jo aftens clue her. Er der særlige krav til mavemål? Nej, alle kan danse mavedans. Både brede og slanke og høje og lige meget med alder. Og faktisk også, om man er en mand, kan man også danse mavedans. Javel, ja. Særlige krav, altså sådan til rytmesansen og musikaliteten, det må der også være ud over målene. Det er en fordel. Det er en rigtig stor fordel at kunne rytmen, men det vigtigste det er faktisk at kunne leve sig ind i musikken og lytte, og så det bliver en del af ens krop, så man udtrykker musikken igennem sin krop. Det er det vigtigste. Jamen er det ikke prægtigt? Happy Hips fra Djursland. Tak skal I have, piger.